Hej, jeg hedder Susanne, Og jeg hedder Nikolaj. og vi vil gerne lige fortælle lidt om det økonomiske kredsløb. Staten giver husholdningen velfærdsydelser, f.eks. hjemmehjælp, og til gengæld betaler husholdningen skat til staten. Staten giver tilskud til bankerne, hvis de har brug for det, og bankerne låner penge ud til staten, hvis de har brug for det, til at købe et eller andet. Ligesom bankerne låner ud til private personer, hvis de skal købe en bil osv. Bankerne låner også penge ud til virksomheden. Virksomheden låner også penge ud til banken, når de har masser af penge i overskud, der står i banken. Så låner banken dem. Virksomheden producerer og eksporterer varer ud til udlandet, og Danmark importerer varer fra udlandet. Husholdningen tager til udlandet og bruger nogle penge der, og så sender udlandet også nogle ressourcer op til husholdningen, f.eks. kul og olie.